Sidder du også foran tv'et for meget og spiser slik? Så prøv Body Boost! Tak! Body Boost. Og nu skal vi se, hvordan det er gået med vores Body Boost, vi bruger. Kom med mig. Ej, gud, hej! Og med i min helt egen Body Boost pakke fik jeg min Pro Hula-hop-ring. Den flader maven ud og gør den samtidig meget stram. Og det bedste, synes jeg personligt, er, at man kan sige fjernsyn eller lave alle mulige andre ting imens. Og efter en god halv time med min Hula-hop-ring, plejer jeg som regel at tage en proteinshake for Body Boost. Den er dejlig nem at lave, og der er ikke rigtig ret mange midler til den. Man tager bare lidt vand, tilsætter Body Boost helt egen pulver, min er begge latte. Blander den derefter sammen med lidt godt ske. Og så er den klar til brug. Body Boost. I hele Body Boost forløbet har jeg fået suppe til aftensmad. Og i dag har jeg valgt at lave gulerodssuppe. Det er meget enkelt og nemt. Først tilsætter man vandet. Bare god deciliter eller 2. Det kommer ikke på, hvor sulten er. Så tager jeg Body Boost. Der er rigtig mange forskellige smage, men i aften skal jeg gulerod smag. Tilsætter det, pulveren. Sådan. Og så skal det sådan set bare have 2-3 minutter i mikrobølgeovnen. Og så er det jo bare at vente. Nu er jeg godt nok også ved at være sulten. Så er det færdigt. På luft. Ej. Og dejlig varmt, som I kan se. Sætter man her. Body Boost. Så er der kun tilbage at smage på herlighederne. Den er altså god. Det er en vinder. Hvad har produkterne gjort for dig? Hjælp med disse 4 produkter, Hula-hop-ringen, den Pro, suppen, myslibar og den lækre proteindrik, har jeg tabt 23 kilo på 2 måneder. Jeg har hørt rigtigt. Kun 2 måneder. Så kom i gang. Body Boost skubber dig i gang. Det er i hvert fald en ting, der er helt sikkert. Du kan købe disse 4 produkter for 1.099, og det er for 2 måneder, hvor du får Body Boost. Og det giver dig en god mulighed for at tage virkelig mange kilo, så tag og kom i gang.